Altså YouTube, i dag der spiller jeg en vis spil, jeg ikke kan huske hvad hedder, fordi jeg lige er lidt handicappet lige nu. Sammen med en vis Timo Gaming. En vis. Jeg er blevet, er det en nytårsdag lige nu, eller aften kan man vel kalde det. Jeg fik det jo bare lige til at være. Hallo, jeg gik forkert, så jeg troede det var mig der havde den der krog der. Sådan, nu er det mig der har krog. Hallo, hvis I er sjovt YouTube. Det er det mit dansemove. Okay, jeg var den første. Det er go go. Der er så også et lortemap, og det var virkelig. Nej, no. Okay, jeg vinder den her YouTube, jeg vinder den. Åh, mit spil lækker, jeg kan ikke klare det. Hvorfor klarer du? Stop optagelsen, mit spil lækker.